Illuminati. Okay, Emil. Nu er det den 556.000. dag, hvor vi er med i Illuminati. Så nu skal vi altså holde lidt møde. Hvad skal mødet handle om? Nej, nu vi bliver de mest i hele Illuminati. Emil, vi bliver de mest kendte YouTuber, fordi vi er så dumme at høre på. Ja, for helvede. Folk begynder at tro, de er kloge. Men hvad er de i virkeligheden, de dumme? Men jeg får 19 subscriber på et tidspunkt. Du har allerede 19 subscribers. Ah, ja. Ja, det står der en video. Ja, der er gået en op. Der er en til, der har set den. Der er en, der har opdaget mine videoer. I går havde jeg 18. Det er starten på noget stort! Ligesom Tissemand. Det er også kommet i. Okay. Der er det bare det der. Det er starten på noget stort, og så kommer der sådan musik. Det er sådan ligesom Sissemann, sagde jeg. Hardpunk contest. Hvis jeg også gik i din klasse, så ville det blive verdens mest reserverede klasse. Gik i din klasse. Hvis jeg også gik i din klasse. Nej, gik i din klasse. Gik en dust. Gik en dust, Larsen Zimmer. Emil, vi skal altså i gang med det der Illuminati-møde. Vi er vist lige allerede kommet ind i sporet. Illuminati! Altså, vi burde også lave parodi af Hitler. Nå, at John Hitler er Illuminati-skandet. Det kommer til der musik. Det kommer Illuminati-musikken lige, så kommer Hitler bare frem. Fuck, det er stort, det her. Jeg har så mange idéer, Steino. Ja, hvis vi møder hinanden, så skal vi bare skynde os og lave det. Ja, inden du bliver taget. Jamen, vi skal arbejde 24-7. Ja, men YouTube-kanalen skal stadigvæk hedde Retard Brothers, ikke? Nej, altså, jeg bruger bare Steino, så den kan du jo også bare bruge. Jeg gider ikke til at lave en ny kanal med hende, fordi det kommer til så lang tid at få 18 subscribers. Man kan også gøre det, man kan også ændre navnet på den. Men det gider jeg ikke. Nej, men det kan jeg bare gøre, hvis det er sådan, at jeg får en computer til 11.000, den kan bare det hele sådan. Så der kan jeg sagtens lave navn om. Det må du ikke. Nå. Okay, så beholder vi Steinuit. Ja, okay. Så kan du være den, der laver det der, hvor vi skal mixe ting sammen og sådan noget. Okay, men skal det være, vi stadig snakker om, det skal være udlandsk eller dansk? Altså, vi kan jo starte med dansk, og så når vi har fået 25 subscriber, så kan vi skifte til så begynder vi på udlandsk. Så er det nu, så går vi på verdensplan. Så begynder vi på ukrainsk. Ja, ukrainsk. Hvorfor? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke ukrainsk? Det er en meget brugt sprog. Og så vil vi da også få subscriber for hele verden. Hvorfor ukrainsk? Det er ikke at forstå. Må jeg overhovedet nogen internationale subscriber? Hvad? Jeg mener faktisk, jeg har en international subscriber. Jeg sagde en, der ikke er fra Danmark. En tysker, som jeg var ven med på PS3, der har fundet min YouTube-kanal. Han står på deres første tal. Jamen, det var ham der, tysker Niklas. Skal du ikke huske ham? Jo, jeg siger godt, jeg kunne huske. Jeg var altså også ret god ven med ham. Jeg kunne bedre lide ham, end jeg kunne lide dig, Emil. Okay, jeg kunne lide alt bedre, end jeg kunne lide dig, Emil, men det har ændret sig nu. Jeg kunne huske i starten. Jeg kunne huske vores venskab, det var mega mærkeligt i starten. Det var sådan om, det var bare ikke det samme. Hvad mener du? Altså, det var bare, vores venskab var ikke, fandtes ikke sted på samme måde som i dag.
Nej, var det sådan, du lyttede til mig, og så snakkede du lidt med mig, og i dag, der snakkede vi hele tiden sammen. Jeg synes bare, du var retarderet og dum dengang. Og jeg sagde bare ja til alle, for i starten, så troede jeg bare, du er en af de der idioter, hvor jeg bare sagde ja til deres venner. Nå, ja. Der er noget, fordi sådan er det for de fleste af de skrikere, der sendte mig venneranmodninger. Hvad er det, Emil? Nej, nu. Hvad? Hvorfor sagde du mit navn? Den der vil gå ind i indkøbscenteret i går. Så skal vi gå hen til sådan små børn med deres mødre, og så bare vil du gerne have en slikkepind. Og så skal vi tage en falsk pind frem. Ej, jeg synes der er, at du går lidt over grænsen. Det gør det jo med det samme, vi skulle ikke komme i fængsel. Nej, vi må gerne have sådan nogle pranks. Hvor man? Jeg tror, at vi ellers skimmer, altså vi går bare hen til børn uden der smøder. Hvor der smøder ikke? Så det skulle da bare endnu færre. Små børn, pas på. Nej, Emil er snart på vej. Åh, for kan jeg ramme en skid? Det kan du aldrig. Jo, det gik meget bedre før. Nej. Nej. Jo, det gjorde. Nej, siger det gik bedre før, så gik det ikke bedre før. Hvad nu? Hvad? Har du hørt, det er dem fra Solhaven, der er blevet frik? Dem fra hvad? Dem fra Solhaven. Hvad fuck er det? De mennesker, som er blevet anmeldt af de der børn, som er blevet anbragt, de er blevet anklaget for at slå børnene. Hvor er det henne? I Farsø! Men nu er det så lukket, fordi at de er anklaget for at slå børnene. Farsø. Den ø, den er lavet af fast fars. Farsø. Fast fars. Åh, oh, der er ikke system, kan jeg ikke. Okay, jeg havde system hack meget, jeg gør. Ja, hvis der ikke dog galt det der lort frem på en skærm, så ville det være bedre at lave. Om fucking var egentlig lang tid, alle... den her. Han har jo ikke stået til. Jeg går lige, Nej, nu, jeg går lige Black Ops 2, hvor der var MP-system. Ja. Yeah. Det var meget bedre. Ja, fordi du skulle bare vente til at få den. Her, det kan man ikke... Man kan ikke engang drop jump her. Ja, du får 100 fordele, eller? De har fået Warbird. Jeg har fået Missile Strike. Sport. Så længe du ikke bruger Bombing Run, jeg havde den score streak. Hvorfor må jeg ikke bruge den af bussen? Jamen Bombing Run, den er så irriterende. Hele banen begynder bare at vibrere. Den kommer nu. Jeg havde den virkelig. Det er sådan en, det er en vibratormaskine. Og der er en eller anden, der lige har brugt den. Men der er sgu den vibrator. Åh, helvede mand, hvor det kæmmer det hele for mig. Åh, fuck, hvor er den irriterende, mand. Vi fører, fordi jeg har været på det her hardpoint. Okay, jeg blev dræbt af en laser. Hvorfor var jeg egentlig den eneste, der var på hardpointet i alt den tid? Jeg fik missile strike, den jeg var overhovedet. Okay, bare brug den. Jo, det kunne vi da godt se. Nu får vi kærpen. Nu får vi det her sted. Min mand, han er stadigvæk bøssehandsker på. For helvede. Jeg fik Warbird i kærpen. Yes, jeg fik en Warbird, jeg ikke selv behøver at styre, så den er okay. Hvorfor er det mega heldigt, når man får den i kærpen, når man ikke selv styrer den? Ja. Fordi den er jo dårlig, når man selv styrer den. Indtil nu har jeg fået den her kamp to Warbirds ind i modstanders kærpakke, tjern i min egen. Der er vi faktisk ulækker, vi bruger kærpakke. Nej, det er det skulle være ret godt. Altså, man er ulækker, hvis man bruger system hack. Thank you.
Hvad? Hvordan kunne vi tabe med et point? Et point? Ja, vi tabte med et point. Fuck hvor nederen. Fuck hvor nederen. Hvorfor griner du af, hvad jeg siger? Har jeg bare så god homer, eller hvad? Øv, min kode er ikke gået op endnu.